Vi er taget en tur herud til det vestjyske, til Ørskov Agro, for at få en snak med kvægrådgiver Ida Ringgaard fra Vestjysk om brugen af Jarabela selen, selenberyget handelsgødning til græsmarker. Men før vi går ind i selengødningen, Ida, så synes jeg lige, du skal præsentere dig selv og din rolle som rådgiver. Jamen, jeg hedder Ida Ringgaard og sidder i Ringkøbing i Vestjysk, hvor det er sådan, at jeg sidder med fagansvaret for kvæg. Og jeg har også koordineringen over til driftsøkonomi og planteavl. Og ude hos os, der arbejder vi meget tværfagligt, og det er det, jeg rigtig godt kan lide. Det er det, jeg står for. Godt nok er jeg selv en rigtig kvægnørd, men jeg kan godt lide at sørge for at være bindeled over til mark og stald hænger sammen. Også over til den økonomiske bundlinje, fordi vi kan gøre nok så mange ting i kvægproduktionen og i planteavlen, men der skal nogle penge i kassen til sidst, og det er det, jeg står for. Og Ida, når så vi har muligheden for at give noget selenberig gødning til græsmarkerne, så får vi jo selenet ind via grovfodret i stedet for at få den via mineraler. Og hvad er det for nogle fordele, det giver i en kvægbesætning? Jamen det er simpelthen så fedt, at man kan ved at bruge det her selenberige gødning, der kan man gå ud og sikre, at selen den bliver organisk. Fordi vi spreder gødningen ud på markerne, planterne, og det vokser af det, primært i vores græs. Og det der sker, det er, at vi kan gå ind og se, vi tager jo altid mineralanalyser på det her græs. Og der kan vi se, at selen ligger jo 10-fold højere. Det kan vi se, vores kvægbrugere, det kan de rigtig godt lide. De kan godt lide selv at lave produktet. Det, der sker, det er også, at når vi giver det til marken, så kan vi se, at det optages, og derved er det organisk, og det er langt lettere optageligt for koen, når det er organisk selen, end hvis det er mineralsk selen. Og Ida, hvad er det egentlig, selen gør i koen? Hvad er det, det betyder for koens sundhed og for besætningens sundhed i det hele taget? Altså, selen, det er alfa og omega for en sund ko. Man kan til dels erstatte det lidt med E-vitamin, men det er også bræk dyrt. Selen, det er simpelthen det, der gør, at koen den har en god immunitet, så man kan stå en masse ting imod. Og i den her højtydende besætning, vi står her, der er det jo vigtigt, så vi undgår mastitis og den slags ting. Eller at koen den også føder nogle raske kalve, og der har en god livskraft, det er simpelthen alfa og omega. Så når du sidder og laver en foderplan for en kunde, hvad er det så for nogle døre, der åbnes, nogle muligheder, du får ved, at der kan puttes en selenholdig grovfoder ind i den plan? Jamen, så gør det lige pludselig. Jeg synes, det er græs, det er meget grønnere. Ja. Græsset, det, når det indeholder det her naturlige selen, så kan vi jo for det første se, at vi kan spare rigtig mange omkostninger ved at ikke at købe så meget i de her poser fra vores forstofirmaer. Og så ved vi bare, at når det er organisk, så optager koen det. Så i sidste ende, så er der penge at spare på bundlinjen. Men man skal huske, når man skifter til måske et slet græs, hvor man ikke har brugt selenholdig gødning, så skal man huske at gøre det, for ellers så koster det på sundhed. Det er klart, man skal styre på sin stakke. Det skal man i hvert fald, ja. Ida, tusind tak for vores lille snak her. Det var rart, du ville komme ud og besøge os. Og vi ser frem til måske lige at tage dig til interview en anden gang igen. Yes.